Den mobile lydstation skaber kollegiestemning på plejehjemmet. Lige en gang til. Naturlyde. Højtaler. Fuglekvidder. Volumen op, op, op. Når man vil have musikstationen med ud i haven, tager man den ud af stikkontaktet, og batteriet tager over. Forside. Musik. Vox 11. Der bor en barnepar Villanø. Han havde 2 søstre ved bord. Den ene var som mælk og blod, den anden så sort som jord. For den de begge var forelskede, de ville til den Volumen yngste. ned, ned, ned. Forside. Lydbog. Høretelefon. Livet på gården, kapitel 1. Der var engang 2 brødre, der var ude på en gård, sammen med deres far og mor, ude på landet. Det var de rigtig glade for. De kunne rigtig godt lide at arbejde på deres marker, arbejde på deres køer, heste og får. Lige indtil en dag. Kapitel 6-11. Volumen op, op, op. Tilkald plejer. Plejeren modtager besked fra lydstationen om, at en beboer vil ind. Plejer tilkaldt.